Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvordan skal vi på min singleplayer. Endelig igen efter, ja, jeg ved ikke hvor lang tid, 2-3 uger. Ja, men inden jeg lige fortæller, hvad vi skal vi nok høre det. Så vil jeg lige nævne, at jeg, som jeg nok har opdaget i starten af videoen, jeg har lavet en ny intro. Fordi, altså den minder lidt om den gamle, men jeg har ændret lidt de steder, hvor man kunne se mig. Så jeg ændrede det, fordi der på det hjemme havde jeg jo pandehår, så jeg tænkte, nu er jeg jo gammel med at gro, så jeg har young pandehår, sådan hvis det nu gav det mere mening til dem, der var nye, at jeg havde gammel young pandehår, som jeg har nu. Er det ene, det er i hvert fald. Så jeg ændrede en af dem, hvor man kunne se en mig til nu, altså som en, ja, som han tager det i kæben her, hvor jeg har young pandehår i stedet for. Yes. Men ellers så er det bare den tilvanlige, og stadigvæk de samme ting. Det håber på, at jeg ikke giver den. Den bliver ikke så meget forandret, men at give et nye ting i. Yes. Og så i slutningen, ja, der hvor der står Sofie Borgberg, så er jeg måske så bindet ud, så det er mit profilbindet-agtigt retter, hvor der står Sofie Borgberg. Og nu både nat, så skal vi ned og sove ind til byg. Super fedt. Men jeg håber på, at jeg kan give den, for jeg tænkte, den skulle skiftes, fordi nu er jeg jo gang med at bruge gang med young pandehår. Og jeg tror aldrig, jeg får pandehår igen, for jeg synes faktisk, at young pandehår kærer mig. Det ser mig mere sådan moden ud, når jeg vokser noget. Den gang jeg havde pandehår, synes jeg så lidt, ja, barnlig ud. Pandehår går sådan, jeg så ung ud. Jeg synes, at young pandehår kærer mig meget bedre. Så jeg kan godt kunne lide jer pandehår, tror jeg også, at young pandehår vil kære mig. Jeg tror også, at man kan også synes mange, jeg får det for syre med young pandehår. Så det glæder mig til, når det bor jangt. Jeg har min texturpack så på. Ja. Fint. Som I kan se, så har jeg ikke min vintertablebacks på. Nu er det grønt. Det er dejligt at se på. Nu tager I de dumme sten på bakkerne der. Som jeg også godt gad at komme af med, men det tager grønt til 100 år. Men det er rart at se den grønt græs igen, i stedet for. Nej. Så nu bor man mere i vores sommerstemning. Ja, yeah, det er dejligt. Nå, som jeg også kunne se i mit hus her i baggrunden, så har jeg pyntet lidt. Sat vinduer i. Så de her pottepanter ting. Når det hakker på. Sådan der. Ja, yeah. Så har jeg også fået nogle buske. Sådan. Ja, yeah, dernede. Sat i hver stunde. Og synes jeg meget hyggeligt. Nu må vi bare tage, så man kan se, der er overhovedet noget tag på. Men jeg pynter det bare lige med bodypanter og buske og gjorde en fin sti. Tog en dør i, for det var der Henrik, og så satte de her. Jeg kan godt lide, der er dem her, så skal man bare gå ind. Ellers er der ikke noget nyt med huset inden. Eller ikke indrettet, jeg skal nok, jeg tror også indrette på en video. Men jeg ordner lige det der på en dag. Vandbonster og vinduer, nej, sat vinduer det. Og så har jeg fundet nogle flere træer. Ja, jeg ser sådan set, jeg går der på en dag. Efter jeg fik det ordnet, der er onsdagen, så træer om torsdagen. Der var godt, jeg lagde ind, og så var det onsdag. Jeg kan ikke huske, om det var onsdag eller torsdag. Men jeg fik de to dage, der ordnede jeg det her. Altså i sidste uge. Ikke den her uge, men sidste uge. Yes. Ja, så er jeg bare spændet. Jeg fik ved til en par. Jeg ønsker også spændt på figuret. Nå, men ikke mere snak. Jeg skal i gang med at bygge det tag. Der kommer en tegnjagt af det. Under min økse. Jeg må ikke prøve at få mange fejl. Hvis jeg skal gøre den, så burde jeg egentlig også have mere af det der. Nej, det har jeg ikke noget af. Det har jeg ikke tænkt på, jeg skulle bruge det til, nu skulle jeg den der flotte gavn med sådan en kante. Jeg ved, hvad man kalder det, ligesom jeg har jobbet på den der. Så skal jeg jo bruge mere af det mørketræ. Jeg husker ikke, jeg har noget af mine kister. Super. Det er jo super duper. Se, som det er, jeg gjorde der bruger jeg det samme træ, som selve huset er. Så nu får vi ind at finde nogle af de træ. Men jeg var lige en ny økse først. Prøver bare, at vi kan nå at gøre begge dele, så. Jamen, så tror jeg ikke, det træ tager at bygge sig hus, så det er stort, stort af det her, når jeg gik, så bliver det tog op, så vi ikke, det var stort. Yes, vi kiste den om sin 12 med træ. Så er der, at vi bygger med træ.
næste gang, som der har spillet Minecraft igen. Selvom at det kun gik en uge, men oh my god, jeg har tænkt, det er sagt, han har sat mit captain table derop. Og så hver gang jeg skal ned til min kiste, så skal jeg jo derned. Jeg skulle bare rykke min kiste derop også. Frem og tilbage, og hvor jeg har en dumme trap. Så skal jeg ned igen for at finde træer. Super. Det her er godt tænkt. Penge bare at bruge den til, når jeg skulle. Ja, men det var det så ikke. Men som sagt, selvom at det kun var en uge, ikke en uge to uger, at min Minecraft ikke vækkede. Det var endnu mere dengang med Minecraft Dogs, der drænede mig. Og nu vil jeg vente med hende. Det var jo 6 måneder eller noget måske. Og når jeg blev det... jeg troede lige og Jan på den der. Ja, ude lige nervøs. Men jeg spawner min seng på den. Men nej, ja. Og lige vand. Ja. Som sagt. Så var jeg lige med en meget irriterende. Og det irriterede mig, at jeg ikke engang kunne få det til at virke. For at se, det bevæger sig, så det er også noget med sex og pakken gør. Altså... ikke dig. Den her texture pack. Nu har jeg ikke taget den her på, fordi den nye 1,8 ser andet ud. Det gør godt, selvom det også gør det godt. Okay, så ser vi et andet ud sådan noget. Det vil jeg så have, det er stadigvæk det gør. Okay, så børner vi bare den. Nå. Så er den texture pack også at trappe op med pynet det hele. Og så gør den surking mere sådan. Sabine, det, ja, jeg ved ikke, hvem gør det. Jeg kan godt lide den tekstbæk, så vi er på noget, man skal bruge til det her, uden at andre tekstbækker på. Bare den her, så er den meget pæn. Når jeg har den på, så kan jeg tage den til. Ja, det er bare stort, hvor jeg har Halloween på. Eller om julen eller om vinteren, hvor jeg har den der anden på, siden hvilken stykke andre. Så fungerer den ikke oven på dem. Men når den har kun den her på, så fungerer den fint. Og meget. Det vil være god til. Jeg får dem sommeren, når jeg er den. Yes. Men jeg tror bare, at jeg finder et. Det er nok. Jeg tænker, at det her er nok. Jeg skal kun bruge de enderne, bare for at lave den der. Så nu det er jet. Åh nej. Jet mærkeligt. Nej, det er ikke mærkeligt. Det var jet. Under jet, og jeg havde den der. Det var et stort træ. Hvad jeg havde i den der. Jeg har ikke tænkt på det. Bare tænkt på det nye træ, vi tager. Men nu får vi det hen, og så kan vi bygge. Så kommer der en nye timelapse af det om lidt, når jeg kommer derop. Yes. Så kan vi gå i gang. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tonight, we are heroes tonight.
Nå, ja. Jeg ved godt, hvad skete. Jeg ved godt, at jeg kun har bygget. Bygget et tag herinde færdigt, men... Oh my god, jeg tror, jeg så. Jeg ved ikke det. Jeg ved godt, at jeg kun har bygget herinde, så jeg har et tag herinde færdigt, men det er fordi, jeg opdagede. Det er nok et uger, jeg vil vise på et tag. Jeg skal ned og sove først, og så er de dumme skitter. Dumme skitter. Jeg har nok også opdaget, at jeg ikke har mit skøn mere. Ja, og det er fordi, det er gået stykker. Ja, og kendt med monstre. Og jeg kunne ikke have noget nyt. Spørg mig ikke hvorfor. Det her er bare dans. Så det kan jeg tænke på det, men det går ikke på mit armor. Og jeg har ikke ret meget jern. Okay, mit hjem har det fint, men resten. Jeg har ikke ret meget jern, og det er sindssygt svært at finde jern, fordi jeg har nærmest på jord brød mine miner, når krotter, så hvis jeg skal finde en krot, der er nogenlunde god, så skal jeg jern væk. Og jeg tør ikke godt være jern væk, fordi så kan jeg nok ikke finde hjem igen. Og det vil jeg ikke have sker. Men kan I vise jer, hvad jeg mener? Og se huset i den, for det var så. Det kunne være flot, hvis jeg bruger et vindue deroppe. I gavnagtigt. Tror jeg, det hedder. Det ved jeg ikke. Og så måske også lave en trappe op til loftet, så jeg kunne komme op på loftet der. Men lige går her oppe. Okay, der. Så ja. Her kan I jo se, der er en i midten, og herover er der to. Og det er fordi, den her den er 8 jern her, og den her den er 7 jern. Så den her dag skal jeg gå en kortere, eller en mindre her. Så jeg skal fjerne det her. Og det betyder også, at jeg skal have rykket pøjepænderne indtak, og jeg skal fjerne vinduerne. Og jeg har ikke Sintas, så jeg skal have kun 4 styre. Det er sandt, men alligevel. Jeg tror, at det er bedst at gøre det off-cam. Og så kan jeg bygge taget færdigt på den anden. Og så næste video, eller næste episode, så er det nok bygget, og så jeg var bare sjovt at være her, bare for at have her foran os, så er huset sådan færdigt. Og så næste episode, der kan vi indrette og putte mine ting ind i huset. Så får jeg også gjort en trappe op til jobset, så jeg kan komme op deroppe også. Men det gør jeg off-cam, og så næste episode, så kan vi indrette. Og det... Ja, det tror jeg også, at det er lidt sjovere at se på. Så jeg gør det en off-cam.
så det er bygget inden næste episode. Jeg synes, at vi pynter ret fint med de her buske, nu er igen, som der lige er krudt op endnu. Vi pynter ret fint med de her buske og pottepanter her. Dem kan jo de her pottepanter i hvert vindue, selvom det kun er små vinduer. Så kunne jeg godt gøre dem en højere, så det var et højere vindue, og hvordan ville se ud indvendigt, så kunne jeg det. Nå, ikke gå ind i dem. Så ville det ramme der, nok derfor kunne man gå det en højere. Nå, lige meget. Men ja, det er min hul mit hus foran, altså med det her tag. Forestil dig, at der måske kommer et højt vindue ind her. Ja, måske sådan et stort et der. Ved jeg ikke, det får I se på. Men i hvert fald forestil dig et vindue i midten der, og så ind og sætte et forestil af mit hus. Yes. Så. Jeg vil sige tak for at se med på at kunne give videoen. Smid mig gerne i jakke, så kan jeg give min video. Og smid mig også meget gerne i jakke, hvis I er glad for, at min singlepære er tilbage. Det er jeg ikke glad for. Og jeg er savnet i Minecraft, og jeg har bare savnet at spinde. Og så har jeg jo her ikke engang kunne spinde på min singlepære. Og min sko er gået i stykker. Var det bare at gå i... ind i den der, så gik min sko i stykker. Så må jeg jo en ny sko. Så må jeg også hende og have gjort nyt af det der. Yes, men jeg har ikke så meget hjerte, så det går helt svært til sidst, når jeg bor ved med, at jeg skal have gjort nyt nyt hende. Jeg må snart gjort nogle diamanter. Men så mange diamanter er jeg heller ikke. Nå, lige meget. Men du må også mange gange gå ned og abonnere til min kanal, fordi det vil støtte mig. Og så kan du nemmere se mine videoer. Og det vil jeg også mærke at ikke have abonneret til mig, når man ser mine videoer. Fordi når man ser mine videoer, og man ikke, så ved vi nemlig ikke, når jeg opgiver. Og så er det svært at finde mine videoer. Så skal man nemlig se mine navn hver eneste gang. Og det hjælper sådan. Så når man abonnerer, kan man bare. Så enten så kommer jeg op i en forside, og så kan du finde mig over ved der, hvor du er dem, du har abonneret til. Det er meget hurtigt og meget nemmere og meget rar og generelt bare. Ja. Så kan man finde en video hurtigere, og så kan man huske det. Og så får man også en besked, når jeg gør en video op. Det er dig nyt. Så det vil du vil ikke fortryde, hvis du gør det. Og så kan man også se mine gode videoer. Men ja, hvis du gør det, så bør jeg magte dem. Og så hjælper du mig op imod de 800, som jeg er lidt over henvejs imod nu. Jeg viser op på 774, 75 måske. Jeg ved ikke. Jeg er meget i hvert fald nærmest kun 25 af nogen stigen mod de 800. Og det er gået lidt stærkt, for jeg føler nærmest i at få 700, og så efter, jeg ved ikke hvor mange måneder, der er gået siden fik 700, men der gik i hvert fald meget hurtigt tid. Jeg magter mig for, at I gider finde med, fordi jeg gør mig ret i umiddel med YouTube. Og YouTube elsker jeg jo. YouTube er også min fritid. Og jeg er YouTube, fordi YouTube er sjovt, og jeg går meget op i det. Og nu er jeg også venner og været YouTuber i 5 år, eller snart 6 år. Så det vil være en lignende vane for mig, og jo YouTube. Så jeg kan nærmest ikke stoppe igen, fordi det er en vane at poste de her 3 gange om ugen. Men ja, det betyder også meget, at I gider at se, hvad jeg er, fordi så giver det mening, og jeg er YouTube. Når der nu er nogen, der gerne vil se det, så giver det mening, at jeg er YouTube. Hvis der ikke var nogen, der fundet mig og set det, så ville det være mærkeligt, hvis jeg boede med, og jeg er YouTube. Fordi det sparer i det min tid, og det bruger i det min tid. Og jeg ser, når jeg kunne godt have fået det til at arbejde her i en butik. Men ja, det ved jeg ikke. Ja, men vi ses på mandag, og på et for en god weekend. Og håber på, at I nyder forsvaret. Nu er det jo solen kom frem, og det er rigtig dejligt. Så ja, så er jeg på i Sydmøllen, Skorpion og Snakkepind, og håber på, at I har det godt. I passer på hinanden, og har afstand, og bruger håndsprit. Og ja, jeg skal holde jer magt til min frisk støtte og kærlighed, de bedste. Og jeg håber på, at I vil blive ved med at finde mig. I meget. Og så ses vi på onsdag. Nej, på mandag. Undskyld. Hej hej, jeg siger højt. I de bedste. Nyd weekenden, og nyd dagen, og nyd vejret.